Det er sådan, at her på Skummehus, så har vi nogle regler, vi skal overholde. For eksempel er der den her. Knive, våben og andre våben må ikke medbringes i huset. Det giver livsvar i karantæne. Jeg skal have skrællet kartofler og skåret noget kød ud. Knive og våben må ikke benyttes. Det kan give karantæne for skummerhuset. Så går det sgu ikke, at jeg bruger den her, nej. Ja, jeg hygger mig ellers her. Palletkniv. Det kan gå. Det kan gå. Det kan gå.